hedder Steven Canvin, og jeg er arbejder for Lego Gruppen. Jeg er Lego Mindstorms Community Manager, og jeg har været her i Prag igennem den sidste uge, her i den sidste uge af november, for at være med til Café Neuromans, som er en robotfestival, hvor vi har været med til at udstille Lego Mindstorms robotter. Exhibition, that was Lego Exhibition. I did a Death Star. Okay. So, choose anyone you like. Good job! Jeg har fået en meget god forståelse for, at Prag er hovedstaden for robotter. Det er arnestedet for, hvor robotterne kom fra igennem historien om Golem og Carl Čapeks skuespil. Og det er meget fascinerende at faktisk komme så tæt på, og komme så tæt på der, hvor det hele ligesom er oprindt fra. Lately they've been getting a lot into Vex. Jamen normalt, mit arbejde er at arbejde sammen med det community, der er omkring Lego Mindstorms som produkt. Lego Mindstorms er robotter, man kan bygge ud af Lego klodser. This is a sensor that allows you to control the game with your hands and your face and your whole body. And I made it so that two children could battle two robots. Community er den gruppe af fans, vi har. En meget stor fanskare, der findes ud i verden. Det er generelle brugere, men vi har også nogle meget avancerede brugere, som er meget, meget dygtige til at lave nogle meget fantastiske robotkonstruktioner og robotter. This is a battery. Oh, really? Is this is a battery. This is a connector. Okay. So if you clever connect the battery with the connector, uh-huh. It's a connected battery. No way. Yes, sir. Oh my god, I don't believe it. Yeah, you can believe it. Og dem samarbejder jeg med i det daglige for at fastholde deres interesse og deres passion og entusiasme for Lego Mindstorms, som også er min egen passion, for at det ikke skal være løgn. Men vi samarbejder med dem her over hele verden, for at blandt andet og holde dem i gang og have en dialog med dem, for at lære fra dem også, fordi de har rigtig meget viden omkring produktet, som i mange tilfælde konkurrerer med vores egen viden. This is Lego, right? This is Lego, the gray one. The gray one is Lego, so I'm only using gray one because I want to use Lego. Ja, vi samarbejder med dem på mange planer. I nogle tilfælde så er det igennem en dialog med dem, mange gange fortrolighed omkring produktmuligheder, produktudvikling, nyudvikling, nye idéer. Vi tager konstruktiv kritik og feedback fra dem omkring idéer, vi har, som vi kan dele med dem, før vi lancerer et produkt eventuelt. Mange gange så handler det om, at vi tager nogle af deres idéer, som vi har hørt om eller set, eller har fået henvendelse fra dem omkring, og bruger det aktivt som en del af vores enten research og udvikling. Sitting in America, you can control this. It's amazing. Rozuměli jste mu? To je přístroj, který je kontrolovatelný po internetu, takže když on bude sedět tady přes ty procesory, který jsou tady, se napojí na internet, a ten přístroj bude v Americe. Jeg får nogle rigtig gode oplevelser i forbindelse med at være i meget tæt kontakt med det her meget spirende gør-det-selv robotmiljø, der findes. Også at være i kontakt med kunstnere, der arbejder med robotter som en del af deres kunstner og deres udtryk. Hvilket har været meget inspirerende, fordi vi er meget bevidste om, at med Lego Mindstorms, der er vi i en del af det store univers, der hedder robotter eller robotik. Og her der vil vi være ude i nogle områder, som vi ikke normalt bevæger os i, så det har været meget spændende at være i kontakt med det miljø. Who controls it? There's a microcontroller on it. Yep. This is the small system we built. So this is a DINSI 3.0. It's actually a better development board. So it's not officially released or finally. And here is a wireless controller. We use a XP as a voltage regulator, and I decided to go for serializable servo controllers. So we have only one cable going to all the 20 servos. So that's quite handy, otherwise it would be really a mess with cables. Så har vi brug for at være i kontakt med robotikken. Være i kontakt med de ting, som er den virkelige verden, når det drejer sig om robotter. Fordi vi laver robotlegetøj, som henvender sig til børn, men det er netop børnene, som i fremtiden kommer til at skulle skabe flere robotter, eller interagere med robotter, som en del af deres dagligdag, hvor det ikke er så kendt lige nu.
Så derfor så er der også et behov for, at vi netop gør det indtryk i robotikkens verden, som vi i forbindelse med sådan noget som European Robotics Week. Der er også jít på norku do lode, takže on řídí tu loď a ta loď vysílá signály ty kamerce a podle toho se jako... Nebo se pohybuje pod tím. Tak tohle je ponorka, ta loď je na... Jo, že to není na zbraně. Jeg kan ikke sige ret meget om, hvad fremtiden byder på, fordi jeg kender ikke så meget til den. Andet, det selvfølgelig kan ikke kun blive mere spændende, vi har den, som vi har den i dag. Med hensyn til Lego Mindstorms, jamen, så har jeg en forventning om, at vi ser, at vores produkter bliver brugt på en endnu mere intelligent måde. Forhåbentlig også bliver udviklet til at være endnu mere intelligent. Og stadig være lige så brugbar og user-friendly, brugervenlig for børn i alle aldre i den kommende fremtid.